godt nok blå. Velkommen til. Tak. Ja, velkommen til, statsminister. Det er meget, meget blå træk. Det er meget blå træk. Ja. Jeg tænkte nok, du ville sætte pris på det. Ja. Det er den nye metantraktor. Ja. Fremtidens, eller vores bud på fremtidens drivmiddel. En af de skridt, vi kan tage i forhold til at gøre landbrug mere CO2-venligt. Men må jeg have lov til at byde dig indenfor? Ja, selvfølgelig. Jeg skal prøve det. Tærtraktor. Ja. Er det en søvn? Det er jo lige derovre. Det beviser det der med, at man kan godt være blå og grøn samtidig. Ja, ja, ja.